Min ledsager er jo Claus Holm, ja. Og han har været så glad for, at jeg har inviteret ham med, at han faktisk har inviteret mig til en overnatning, dog i to forskellige værelser. Ja. Så, Må vi lige høre lidt om det? Luksus. Jamen, jeg, det er mit yndlingshotel. Jeg elsker at komme her, ikke? Og så tænker jeg, sådan en køn pige som Michelle skal ikke ud i nattekulden, så tænker jeg, vi bliver på hotel på hver vores værelse. Det lyder fornuftigt. Hvad er det, der er så specielt ved Hotel D'Angleterre? For jeg deler dine opfattelser af det. Jamen, det er jo det er et smukt hotel i meget, meget høj klasse, men de formår, og at man føler sig hjemme, ikke? Og de kan ens navn, og jeg elsker simpelthen at være her. Og god mad, god service, værelserne er smukke, om man bor på suiten, eller man bor, som vi bor i dag, på to enkelte værelser. Og jeg har jo været med til det her, det ved du, TV-guld i mange, mange år, men jeg har aldrig nogensinde prøvet at overnatte på D'Angleterre. Og det er min første gang. Så ja, TV-guld, ja. Så vil jeg lige høre, og det er helt personlig interesse. Jeg har engang været vagtmester på Hotel D'Angleterre og slæbt kufferter, så jeg kender jo alle værelserne. Så vil jeg gerne lige høre, nej, det ved jeg ikke. Ja, sådan cirka i hvert fald. Cirka, hvis I ikke vil ud med det. Ja, du bor på anden sal, og jeg bor på tredje sal. Normalt så bor jeg på værelse 411, det kan jeg godt anbefale. Det er godt, det er på hjørnet. Ja, lige præcis. Det er verdens bedste, ikke? Ja. Jeg bor her faktisk ofte. Jeg elsker det. Heller bruge lidt penge her, når jeg tager ud at rejse. Sæt du lidt penge? 411. Det er dejligt værelse. God fornøjelse med aftenen her. Også når I skal op og sove. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.